Er det der? Hej, det er mig. Det er Anton. Og GG. Niklas, kom nu på billedet, du skal... Og Niklas. Og jeg tager spiller der. Og vi... Og vi skal lave ingefær shots challenge. 60% gennemgør, jeg skal lige se. Han går ind på Roblox ham der. Skal du være med til, vi skal have ingefær shot. Ja. Så GG, hold den her, imens jeg hælder op. Ja, godt. Du skal lige se, når jeg hælder op. Hvad så, drenge piger? Hallo op, hallo. Kom så, hallo. Prøv at ringe til din mor. Jo, fordi du skal altid ringe til hende nærmest. Okay. Se noget i det. Skal bare se. Bare så meget smart. Sådan en pyldergris. Vi har en pyldergris med. Smager det godt? Ja, jeg har fået smagt det før. Men det er ulækkert. GG, prøv at passe på, når jeg hælder. Jeg skal ikke have så meget. Giv mig det sidste. Shut up, når jeg laver en video, mor. Det er ikke godt, Anton. Nå, jeg er ligeglad. Nå, Jeg stopper for lidt. nej, de skal ligesom se, når vi drikker det. Nej, jeg skal sgu i skole i morgen. Ej, Nej, det er torsdag, Vi skal faktisk i skole på onsdag. Hallo, vi skal faktisk i skole på onsdag. Ja, vi skal først skole til. Nå. Far, vi skal altså ikke i skole i morgen. Det er først på onsdag. Nå, så er der også en grund til, at du ikke kan sove dernede. Hvorfor? Det er mandag i dag. Skal jeg spørge om jeg må? Ja, så må du ringe til din mor. Okay. Okay, hvis han ikke må, skal vi så? Skal vi så? Nej, for jeg er sgu helt sikker på, at jeg må for min mor. Hun plejer altid at give mig lov Okay. til et eller andet. Okay, prøv lige at inden du ringer til mor, så skal vi lige lave en shot challenge. Jeg tager det der. Du er mega frisk. Niklas, det smager pissegodt. Er I klar? Okay, jeg tager det der. Okay, er I klar? Fortsæt. Det smager ligesom juice. Det er stærkt. Ja. Hvad? Det er stærkt. Det er ikke så stærkt, det er det ikke. Det er ikke chili stærkt, men det er lidt stærkt. Jeg drikker til sidst. Okay. Det er stærkt. Det er ikke stærkt, men... det knirker i ørerne og sådan noget. Kom nu, Niklas. Jeg har pakket på det. Okay, Anton. Hvis jeg skal gøre det, så skal jeg også have noget vand ved siden af. Ja, det må du godt. Hvor er glas af den? Okay, Niklas, jeg henter 2 glas, så får du også et glas. Det er stærkt. Ja, hvor er glasen henne? Men jeg vil ikke råde dig til at smage det. Det er så stærkt. Det smager ikke, du har kun taget lige. Hvor fanden fik du det? Anton, prøv lige at finde 2 dråber. Det smager ulækkert. Niklas, du er nice. Fuck det. Skal du have noget vand? Er der ikke glas her nu? Nej, det er så stærkt det her. Du får lidt juice i. Nej, Kan du ikke lide det her? jeg gider ikke. Karnation juice. Jeg gider ikke have det. Nå. Fucking bitch. Jeg er Niklas, jeg får vand. Har Niklas lige drukket det? Du har ikke engang drukket en skid, din pussy. Okay, jeg er klar. Kom, vi snakker ordentligt. Hvor kommer de fra det her ord? Nå, her. Jeg drikker. Kom nu. Jeg gør det kun med Niklas, tænker jeg. Niklas, drik nu det hele. Jeg kan fortælle dig, hvordan det smager. Drik nu det hele, for helvede. Det brænder på ens tunge. Altså, jeg har lidt hjemmelavet inde i køleskabet. Det er bare satnemme værre, det kan jeg Jeg gider ikke. Fordi jeg vil ikke ske det, der sker. Ej, Niklas, han har faktisk lige drikket noget. Kig. Ja, så drik dit nu. Kom nu. Så kan du forstå, at du ikke er en pussy. Kom. Nå, Antoni. Nej, jeg gider ikke. Jeg drikker det. Hvorfor er alt mine ting, de skal gå til spildes, når vi laver en challenge? Hvorfor stikker du dine fingre derned? Kæft, det er klamt.
Hej drenge, der er en, der ikke kan drikke noget her, og så er der også en, der ikke kan drikke noget her. Og jeg har tømt mit, så hej! Nej! Hvad? Okay.